Hvorfor er det, at vi skal være fysisk aktive? De 9. kostråd anbefaler, at vi bevæger os 60 minutter hver dag. Hey, lad os finde ud af det. Så er vi kommet ud i naturen. Hvorfor er det, at vi skal være fysisk aktive? Jamen, der er rigtig mange gode grunde til at være fysisk aktiv. For at nævne nogle få, så er det, at vi får bedre livskvalitet, bedre søvnkvalitet, vi får mere energi, og så modvirker det en masse forskellige slags sygdomme. Plus at vores krop holder vi yngre i længere tid, hvis vi er fysisk aktive. Grunden til, at vi holder os yngre, det er faktisk, at jo ældre vi bliver, jo mindre muskelmasse har vi. Det vil sige, at vores muskelmasse begynder at svinde ind, jo ældre vi bliver. Plus at vi bliver stivere i kroppen, og vi lærer mere fedt på kroppen også. Så alle de ting, det kan vi faktisk modvirke ved at være fysisk aktiv. Ja. Er der nogen måder sådan at være fysisk aktiv på, som sådan er bedre end andre, eller? Nej, man skal sige, anbefalinger siger jo 60 minutters bevægelse om dagen. Men det kan jo være alle mulige former for bevægelse. Det kan også bare være at cykle eller løbe på arbejde, fra og til arbejde. Det kan være at lege med børn og familie udendørs eller indendørs. Smidighedstræning, styrketræning, konditionstræning, som gør vores hjerte-kar-system mere effektivt. Eller styrketræning, der gør vores muskler og knogler stærkere. Eller smidighedstræning, hvor vi gør vores krop mere mobil, så vi kan bevæge os mere i alle mulige retninger. Mobil! Ja. Så der er mange forskellige måder. Okay. Og ja, at være aktiv på. Nu er jeg jo fyldt sådan, jeg er over 40. Er der sådan nogen måde, som jeg skal sådan holde mig, hvis jeg gerne vil være sådan slank og flot og sådan ung? Ja. Ja. Altså det vil altid være en god idé, det der med, at fordi vi får mindre, muskelmasse, jo ældre vi bliver, så er det altid en god idé at prøve at inkorporere noget styrketræning. Det vil sige noget træning, hvor vi bruger vores egen kropsvægt, eller har noget ekstra vægt på, ligesom vægttræning for eksempel, som gør, at så vi kan blive ved med at bibeholde vores muskelmasse, som holder vores krop ung. Men en anden god ting er selvfølgelig også at få pulsen lidt op, så vores hjerte bliver stærkere. Man kan sige, jo bedre vores kondition er, jo bedre er vores hjerte til at pumpe blod rundt i kroppen og musklerne, og jo færre gange skal vores hjerte slå i døgnet. Så jo bedre kondition du har, jo mere kan man sige, sparer du det egentlig dit hjerte. Ja, det er længere sigt. Så vil jeg gøre det. Så er det planen. Ja. Det er koldt. Bare klar. Ja. Har du nogle gode råd til, hvis man gerne vil være fysisk aktiv? Ja, altså jeg synes, det allervigtigste, det er ligesom at få det ind i sin daglige rutine. Fordi det, vi laver hver eneste dag, det er noget, vi husker nemmere at gøre igen og igen. Så jo flere ting, vi kan få ind i vores daglige rutine, jo nemmere bliver det at blive ved med at gøre det hver dag. Så for eksempel tænke, at
hvis jeg gerne vil være fysisk aktiv, og man måske gerne vil starte med bare at løbe en lille tur, så kan man starte med at sige, så gør jeg det hver morgen. Der hvor vi har højst viljestyrke, på samme tid, samme sted, fordi så er det nemmere for kroppen og hjernen at huske det hver eneste dag. Altså, hvis man så, og det behøver jo ikke være særlig langt, det kan også være at gå en tur hver morgen i 5-10 minutter, og så er det bare der, man starter. Men man gør det hver dag på samme tid, samme sted, fordi så er det nemmere for kroppen og hjernen at huske det. Små skridt. Ja, så bliver det lidt ligesom at børste tænder hver morgen. Det glemmer man heller ikke så tit, fordi det er blevet en del af ens daglige rutine. Ja. Jeg har engang fået et godt råd, at ens træning skal være lige så vigtigt som et møde. Så det der med, at man sådan, i hvert fald for mig, sådan, at det har jeg ikke tid til. Det har jeg gjort lige så vigtigt, som hvis jeg havde et møde. Ja. Og for mig, der virker det rigtig godt. Så måske også bare sådan at lave sådan nogle små regler for sig selv. Ja. Struktureret system i sin kalender eventuelt. Ja. Når det så man vil. Ja. I lommen.